Velkommen til den her video. I dag har jeg været i City 2. Men som altid har jeg selvfølgelig været i City 2 med nogen, og jeg ved nok, at I allerede godt kan gætte det, og det er Liva! Som nok også er min, jeg tror faktisk, du er den ven, skorstreg, bedste ven, som har været mest med på kanalen. Det vil jeg bare sige. Jeg tror jeg simpelthen, du er. Jeg har rigtig mange videoer sammen med dig. Eller Ikke mange videoer, som er lagt ud, men mange videoer, som er gjort klar, så hun er det. Det er varmt, Lille. Ja, men jeg kan ikke åbne vinduet. Ja, okay. Kan vi ikke gøre det med den anden? Den kan ikke åbne den her. Okay. I hvert fald, i dag skal vi lave et haul for City 2, og det her, det var faktisk lidt... Ej, jeg havde den der trøje på. Ej! Det der billede, det tog jeg næsten lige, da vi mødtes, og hun har den samme på nu. Vi skal lave et haul for City 2 i dag, som jeg sagde, og jeg tror, at det her, det var faktisk en rigtig dyr omgang for mig. Billig for dig. Og det ligner det der fyr, vi har styrt. Det der op. Ej, ja. Det kunne jeg nævne. Ej. Men i hvert fald, jeg tænker bare, at vi gjorde det som sidst, hvor vi tager posen og trækker. Men i hvert fald, den video, som vi taler om nu, hvor vi trækker noget fra posen, den bliver nok ikke lagt ud, for det er en 30 minutter lang video, som jeg skal redigere, og det kommer til at tage mig rigtig lang tid, og jeg orker simpelthen ikke, men ja. Vi skal bare trække noget for den her, og vil du starte? Ja. Men de her, den første ting, du starter større, men jeg tænker lige, vi tager det her på. I hvert fald, vi har købt i H&M, fordi vi gjorde det der med, at vi parrede, og så sagde lige ved stop, og jeg landede på H&M, så købte vi sådan nogle her BFF-trøjer, og det er første gang, som jeg nogensinde har købt, og jeg har betalt for dem. 80 kroner. 40 per styk. Men ja, det er okay, og jeg kan lige så godt indrømme det. Vi er enige om, jeg er 11 år, den er 8-10 år, og jeg kan passe den helt perfekt. Lige ved passer den også helt perfekt. Vi skifter lige. 5, 3, 2, 1. Så har vi skiftet, og de er i hvert fald virkelig pæne. Lige før... Har du nogle Vive shorts på? Jo, jeg skulle lige til at sige, at jeg burde også skifte. Jeg har ikke nogen Vive, men jeg har nogle andre shorts, så jeg skifter lige. Er du klar til at se mig som model? Ja. Shorts, men dem kunne slet ikke passe, det her er bare en nævdel. Nej, overhovedet. Det matcher okay, men jeg synes, det er lidt for stor. Men i hvert fald, du starter med at trække, Liva. Det var... Det er den her sketchbog. Den købte jeg også i vores sidste haul, men den kommer ikke ud. Men ja, det er bare en skitsebog, som jeg kan tegne i. Og når det ligger... Hvorfor er det noget slik? Hvad? Ja. Du fik mig simpelthen overtalt til at købe et cover, eller jeg spurgte selv, og så sagde du ja. Og det her, det er sådan lidt Mickey Mouse. Jeg har det her på. Ja, det er ikke faktisk, det er ikke super pænt, det her, hvis du spørger mig. Jeg kan bare lide det der Mickey Mouse. Så ja, hvis vi lige på. Ja, det. Så er den ude. Vi har filmet 9 minutter. Så hun tager den lige på. Så er den på, og det er faktisk mega cute. Ja. Jeg lytter. Ja, det er sådan lidt cute. Vi gør det samtidig. Ja. Så jo. I hvert fald, vi laver en TikTok-dans derovre, så vi kan se. Den har vi ændret til for baggrund. Jeg har præcis den samme, men jeg filmer på min telefon, så det kan jeg ikke vise, men jeg kan sætte en video ind, hvor jeg har den lige her. Og det var simpelthen videoen, så ja. Men nu er det din tur igen, Liva, så... Det er sådan noget slik. Jeg købte også en masse ting, som vi skal taste-test. Og det er kun købt surt slik, jeg siger det bare lige. Og det er sådan noget her, surt.
de her, så vi åbner dem lige. Så nu er den åbne, og vi har lige røgko herovre, for jeg vil ikke have små saltkrummer i mine ting. Og så kun sure ting lige og det er den der store ting. Så sådan her er det sådan noget vandmelon. Nå, vi kan sige os. 3, 2, 1. Ja. Er ikke super sure? Kan du lide dem? Mm. Du skal også rate dem ud og sige. 2. 2. Og 3. Og smagen bagefter, det er virkelig godt. 5. De smager en ret meget, jeg har smagt før, så er ikke super fint med dem. Nu er det min tur. Nu er det min tur, at jeg trækker, så... Jeg fik fat i to ting der, så jeg tager bare den første, der kommer op. Det var ikke to ting. Der er kun én ting tilbage ud af den her. Men ja, det er slikkepinde. Sure slikkepinde. Hvordan vi skal gøre det? Det var ikke... Jeg klipper din hånd. Ja, hvordan? Så er den knækker. Så jeg vil have en gul, fordi den er min yndlingsfarve. Jeg har 4. 3 andre end gul, men her er det gul med min far. Men ja, her. Cheers. 3, 2, 1. Mmm, det smager godt. Det smager virkelig godt. Mmm. Og alt af det her er købt i 10'er. Nej. Normalt. Normalt. det var kun dig, der købte noget 10'er. Det var den der sketchbog. Og alle ting, interviewer, har vi købt i... I normalt ud over de her trøjer. Men de her smager virkelig godt, så det giver jeg en 9 ud af 10. Jeg giver den også en 9 ud af 10. Men ja, dem får vi lige spist færdig, og så vender vi tilbage. Så nu har vi spist den færdig, så den sidste ting, det vil vi egentlig godt med være. Så hvis jeg hælder den ud her, så vil vi tage den. Ja! Jeg vil da fortsætte. Og det her, det er faktisk det, jeg aldrig set før. Det er sure vingummier. Så tænk dig lige, at... Jeg tager ikke saksen frem alligevel. Åh, her er der en rød. Og de var nok store. Så nu er der gule i nu. Jeg faldt under den dumme normalpose. Okay. Okay. Cheers. 3, 2, 1. Det her var en gul eller en orange. Jeg har jo rigtig godt. De er sure. Rigtig sure. Ja. Ja. Vi skal også prøve nogle, der er stærke. Det smager virkelig, virkelig. De smager godt, men de er virkelig sure. Det smager godt. Men altså, hvis du spørger mig, så er det her bedste. Og jeg giver de der 3 ud af 10. Jeg giver den 5 ud af 10. Og jeg ved godt, vi sagde, at vi havde spist de her før, men vi har bare taget til, fordi de smager så godt. Ja. Men det var i hvert fald den video for i dag. Håber, I har nydt den. Og husk, hvis I ikke allerede har gjort det, så må I meget gerne gå ned videoen og snæve et like. Og slå klokken til alle notifikationer. Og der er link til Livets kanal i beskrivelsen. Og så håber jeg ellers, at I har nydt den. Og så må I fortsætte en rigtig dejlig dag. Hej hej!